Martin, en 11-måls sejr og masser af spilletid fordelt på hele truppen. Det var vel en udmærket aften, ja? Det var vigtigt, at vi fik fordelt spilletiden på alle personerne. Vi fik nogle unge spillere ind, en U18-spiller og to U18-spillere. En første år, så en anden år. Og vi faktisk gå ind og levere varen, så det var dejligt at se. Ja, alt i alt, der er selvfølgelig lidt udfald og så videre i kampen i dag, men trods alt en godkendt præstation. Ja, jeg synes, i forhold til det, vi ved, vi kan præstere, så er det selvfølgelig et stykke op endnu, men sådan er det jo i sådan en kamp her. Så jeg synes, vi gør det, vi skal få scoret 33 mål, mere kan man ikke forlange også i dag. Og vi får ikke mindst etablerende forsvar, både i første og anden halvleg, og så må man jo sige, at Louise, hun står jo op til allerhøjeste niveau i anden halvleg. Det er en jubilæumskamp, så det er jo fantastisk. Ja, og en god fejring af et rigtig talstærkt publikum. 2013 mennesker i hallen i dag og fejre. Det var dejligt, og en super stemning. Altså, folk står jo op til sidst, og så synes jeg også, at pigerne de gengiver den begejstring, som publikum giver ned over banen. Og, men det er en god synergi mellem publikum og pigerne i dag. Det var dejligt.